Fordi det er selvfølgelig svært, hvis man står med 20 heste, ikke? Og her, okay, her er gået, der skal nogen ud. Det er altså ikke så stort, som at gå deroppe. Det skal nok være lidt. Hvad skal være militærheste? Det tror jeg, den kan, for den er sådan en, der gør, hvad man beder den om. Ja, du siger, den springer glædeligt, så... Ja, i hvert fald ingen far før man har fået en hest, der ikke kan springe højt nok her. Det kan den. Ja, den er jo ikke trænet i det. Nej. Men altså, det er også mere det der, de har lysten og modet og... Altså, til den her pris, så tilgiver man hesten rigtig, rigtig meget, som hedder træning, ikke? Ja, lige præcis. Godt mærke på den, det strammer lidt. Hvis han kunne bestemme sig slære, så galopperede han kun. Det er helt klart det, han foretrækker. Ja. Og meget nemt at galoppere på, fordi han gør det selv. Ja. Ja, det er altså dejligt sådan noget. Man skal ikke sådan sidde skudt på det. Nej. Der var hul i hegnet. Afbinden, de kommer i hvert fald. Ja, jeg må sige. Den kan godt.